Hej, her vil jeg lige vise jer, hvordan man opstarter en Turhan gasfrityre. Det første man gør, det er skiltet, så I lige kan se bedre, hvordan det fungerer. Det første man gør, det er at dreje den her knap her. Jeg tager lige den her over, den er lige ved til. Så drejer man den herhen, og så trykker man ind på den. Og så kommer en gnist, og der kan I se, der tændte den her. Så holder du den lige 5-7 sekunder, til føleren er blevet varm. Så giver du slip, jeg holder lige tidligt nok, så gør det bare ind til her, den der. Så holder jeg den lige inde. Sådan der, og så giver jeg slip, så kan I se, at flammen fortsætter op. Så kan jeg dreje den her hen på den store flamme der. Så kommer der varme op i de store rør der, kan I se det. Og så kan jeg køre op og ned for frityren her, efter hvor varm den skal blive. Når jeg slukker igen, slukker jeg der, og drejer den der hen. Hvis jeg bare drejer herhen, så står våge pludselig standby. Hvis jeg skal slukke helt, så skal den helt derhen på. Og så er den slukket. Er det første gang, man opstarter sådan en her, så når man skal starte her, så første gang, der skal gas op i det her lille våge plus inde her, så skal man altså sidde og holde på den her i flere minutter, for at gassen når op. Og det så kan man gøre sådan her. Når man holder den inde, så kan man lige dreje den frem og sådan der en gang imellem, og tilbage igen måske, sådan der, en gang imellem, mens man venter på, at gassen kommer op. Nu er den selvfølgelig op her med det samme her, sådan der, og nu står den på 7, kører lige ned på 1 her, og så drejer jeg den herhen, sådan der, så kommer der gas ind i de andre rum, og så kan jeg dreje op for varmen her.